samarbejde mellem Folkekirkens Migrantsamarbejde, hvor Anne-Katrine Ebbesen og Søren Dalsgaard er repræsenteret i dag også, og så mig, Anne-Kristine Brandt, som kommer fra Folkekirke og Religionsmøde. Vi slutter præcis kl. 17, sådan som vi plejer at gøre, og så er jeg i gang med at optage, og det vil sige, at I kan godt være anonyme deltagere på den her, det her webinar ved bare at slå jeres billede fra, og så er I, kan I jo godt være anonyme alligevel. Men ja, det, var det ikke det hele, Anne-Katrine? Tror jeg. Ja. Så er ordet jeres. Bit og Niels, værsgo. Tak for det. Rigtig hjertelig velkommen til Gellerup. Vi har glædet os til, at I skulle komme hertil. Jeg hedder Niels Hvid, og jeg er præst her, og det har jeg været i 13 år, cirka. Og jeg hedder Bit Bol Bull, og jeg er kirke- og kulturmedarbejder her i Gellerup, og det har jeg været i 10 år. Men Niels, hvad er Gellerup? Hvordan er det at være folkekirke her i Gellerup? Jamen, jeg synes bare, det er godt og dejligt. Og, jamen, altså, jeg trives i den her mangfoldighed, der er, og mangfoldighed for mig gør rummet højt og vidt og bredt, så der er også plads til mig, og der er plads til alle mulige andre. Vi har jo vores sårbarheder, vores svagheder, vores styrker og vores glæder og sorger, bøvl og besvær i tilværelsen, og det, at der er plads til det, det synes jeg, der trives godt i et mangfoldigt rum. Ja. Ja, og hvad tænker du selv? Hvordan Jamen, det jeg tænker egentlig, at det at være folkekirke her i Gellerup, det er at være en del af et vi, som jamen det er både det vi er som ansatte, men det er også med menighedsrådet, det er med netværket, det er med menigheden, og det er også med den mangfoldighed af foreninger og organisationer og enkeltpersoner, som er ude i vores lokale samfund, og være en del af det vi. Så vi siger noget først, det med, ja, hvordan er det at være kirke i Gellerup, og så til sidst vil vi, det andet spørgsmål, det der med, hvad ser vi for os i fremtiden, det er sådan de to grundlæggende spørgsmål, som vi er blevet stillet. Nu deler jeg lige skærmen her. Og vi skal se den der. Og er den allerede på? Nej, den skal lige op og gøres til fuldskærm. Ja, og det nu mangler jeg så den der knap, som der var der før. Nu ligger den i toppen. Den er ved siden af vis proceslinje indstillinger for visning. Lige jamen, op. Den var der før. Ja. Det kan være, den dukker op, hvis du lige holder musen derop, så kommer jeg prøver lige igen. Ja. Den der. Sådan. Yep. Ser det ordentligt ud nu? For jer. Det ser perfekt ud. Det er godt. Yes. Jamen overskriften der er, at vi er Gellerup Kirke, en dansk folkekirke i et multireligiøst samfund. Og det billede, I ser ind på her, det er et billede af Gellerup Kirke set udefra. Altså dernede i bunden af pladsen ligger Gellerup Kirke med en sådan lidt mørk og lukket facade, og rundt om pladsen, pladsen hedder Fredspladsen, eller den blev egentlig døbt den jordiske fredsplads af beboerne i Gellerup. Og i daglig tale kalder vi den Fredspladsen. Og på de tre andre sider af kirken, der ligger der kommunale bygninger, som er af det her lidt medtaget beton. Og Gellerup er jo i gang med en kæmpe byfornyelsesproces, så der vil komme til at ske noget med det beton, og vi har drømme om de bygninger. Men det kommer vi tilbage til. Vi starter lige med at tage et blik ud i vores sogn. Vi er cirka 9.300 indbyggere i sognet, og 24% cirka er medlemmer af folkekirken. Som I kan se, er der oprindelse i 72 forskellige lande, og de største etniske repræsentationer, vi har, det er gamle danskere, så er det Libanon og Somalia, Tyrkiet, Irak, Syrien, Kuwait. Cirka 30% er gamle danskere, og cirka 30% er efterkommere, og cirka 40% er indvandrere i vores område. Ja, og her ser vi så vores sogn. Der er fire farver repræsenteret. Det lysegule, det er rekreative områder, kan vi sige. Op i nord er der
nogle af Hasle Bakker, og nede mod syd går det ud i Brabrand Sø. Så er der ligesom tre typer af boligområder. Der er de grønne, tre grønne her, det er villakvarterer ind i vores sogn. Så er der de to røde områder, som er social boligbyggeri, som rummer beboere af meget forskellige karakterer. Ældre gamle danskere, yngre gamle danskere og folk med alverdens etnicitet. Hvis man så går til det mørkegule, så er det det område, der hedder Gellerup-Toveshøj, som måske er det, de fleste mennesker i Danmark forbinder med Gellerup. Nemlig området, hvor der primært bor indvandrere og efterkommere. Og hvis vi lige zoomer ind på det område der, der hedder Gellerup-Toveshøj, altså det er cirka en kvadratkilometer, altså en kilometer på hvert led. Og inde i Gellerup-Toveshøj, der er beboersammensætningen sådan, at 79% af borgerne har en ikke-vestlig baggrund. Og så kan I se, det er ganske vist nogle lidt gamle tal fra 2018, men ikke desto mindre, det har nok ikke ændret sig væsentligt. Så har vi en meget, meget høj andel af, af beboerne, som er i alderen, er 32% af beboerne i Gellerup er i alderen 0-17, og 62% i alderen 18-64. Ja, det er rigtig mange børn og unge har vi i Gellerup. Og så er der en lav arbejdsmarkedstilknytning, når vi ser på Gellerup-Toveshøj. Så jeg stepper lige tilbage, så kan I lige se igen, at kirken ligger altså der ved Gellerup-Toveshøj til den ene side, de gule områder. Og så i de røde områder er der sådan lidt mere blandet en gammeldansk befolkning arbejder, det gamle arbejdersogn. Og de bor altså rigtig mange af dem over i det røde, som også er socialt boligbyggeri. Ja, Gellerup i forandring. Gellerup, det er også historien om en bevægelse mellem drøm og, og virkelighed. Og den bevægelse er sådan set fortsat op til nutiden. Gellerup-parken blev opført på landbrugsområdet mellem 68 og 72, og der blev kirken så indviet i 76. Og tanken, drøm, den oprindelige drøm, var at skabe den ideelle bolig for arbejderklassen og middelklassen, som kunne flytte herud, hvor der var lys og luft inden for byen. De havde fået råd til det. Det viste sig bare, at mange af de familier, de ville egentlig hellere købe en villa. Så drømmen ændrer sig egentlig helt fra starten, kan vi sige. Men hvis man skal sådan udtrykke det i konfirmander, hvad der er sket i vores boligområde, så havde vi måske 5-6 konfirmandhold de tidlige år, altså sådan i 70'erne. Og hvis man kigger op til, hvordan ser det så ud i dag her i vores område, der har vi, hvis det går højt, måske en 4-5 konfirmander, altså hoveder og nogle år bare en enkelt. Så det er den bevægelse, der har været i vores område. Aarhus Kommune og Brabrand Boligforening, de har gang i Danmarks historiens største kvartalsløft, eller kvartersløft, altså byfornyelsesprojekt, som har været i gang herude i 10 år. Og overskriften på det er, at man ønsker at gøre et boligområde til en attraktiv bydel med liv fra morgen til aften. Det gør man blandt andet ved at etablere veje ind igennem området. Man gør det ved at lave byfortætning, ved at indføre adskillige funktioner i området. Altså tidligere, hvor det var entydigt boligområde, så har man nu bygget nogle arbejdspladser herinde. Der er blandt andet lavet en kommunal bygning, der kan rumme 1000 kommunale arbejdspladser. Der er lavet et stort kollegie. Det er blandt andet en af de måder, man prøver at lave liv fra morgen til aften. Men altså, man har også fundet ud af det her med at have en hel masse boliger, eller lejeboliger, som kan man sige tiltrække store familier. Det vil jo også tiltrække for ens en beboermasse. Så derfor har man også fundet ud af det her med, at man skal have de forskellige ejerforhold. Der skal være ejer, der skal være lejer, der skal være andel og forskellige størrelser. Så det er det, man er i gang med at bygge op. I dag er der godt 5.000 beboere i Gellerup-parken. Man satser på, det er drømmen, den nye drøm, at der skal blive omkring 9.000 borgere her i Gellerup-Toveshøj. Men lad os se, hvor vi ender med den drøm. Og så vil vi ende med et sogn på en 14-15.000 indbyggere. Vi zoomer ind på Gellerup Kirke, som blev indviet i 76 og tegnet af den samme arkitekt, Lark Petersen, som har tegnet alt resten i hele Gellerup. For cirka 10 år siden formulerede menighedsrådet en vision i tre pinde,
Og visionen hænger i alle vores rum, inklusive toiletterne, så vi tror, at dem, der kommer her jævnligt, de nok kan nævne i hvert fald de tre hovedpinde eller hovedoverskrifterne i visionen. Vi drømmer om at være en kirke, der har Jesus Kristus i centrum, gennem forkyndelse og omsorg at pege på Guds betingelsesløse kærlighed til den enkelte og invitere til et fællesskab, der har Guds søn, Jesus Kristus, i centrum. Og vi drømmer om en kirke, der er båret af fællesskab, at give den enkelte som menighedens liv og tro, plads og udtryk i gudstjenesten og i åbne fællesskaber. Og endelig drømmer vi om at være en kirke, der er engageret i verden, at være en vedkommende og miljøbevidst storbykirke, der er engageret i den verden, vi er en del af. Der er mange, der har spurgt os igennem de her 10 år, hvorfor det er vigtigt for os som folkekirke at sige, at vi har Jesus Kristus i centrum, og om det ikke burde give sig selv. Og vores svar til det, det er, at den sætning egentlig har en væsentlig funktion, både indadtil og udadtil. Indadtil, fordi vi er en mangfoldig menighed, og også har kristne fra en stor del, altså store dele af verden. Det er både altså lige fra baptistkristne fra Afrika til forskellige ortodokse kirkesamfund repræsenteret fra forskellige dele af Mellemøsten. Jamen, vi har oplevet, at hvis vi kigger mod et fælles centrum, så kan vi være sammen, også i gudstjeneste og i det daglige liv. Hvis vi begynder sådan at lave grænsedragning og kigge ud mod grænserne, så kan vi hurtigt blive uenige om alverdens forskellige ting. Så det er godt at have et fælles centrum at kigge imod. Så er vi også et område, hvor vi jo er i mindretal som folkekirke, og vi erfarer, at vores muslimske naboer er meget trygge ved, når vi er tydelige omkring, hvad det er, vi tror på. Altså, der er meget religiøsitet i Gellerup, og religiøsitet er meget synligt på mange forskellige måder. Også bare i gadebilledet, når man går rundt. Så det, at vi siger, hvad vi tror på, og hvad der er centrum i vores tro, det oplever vi er udgangspunkt for, at vi kan have tillid til hinanden. Så er vi både fællesskab. Vi oplever, at fællesskaber kan være skrøbelige i Gellerup. Vi vil gerne, altså, vi oplever, at altså, folk er, nogen bor alene, nogen, altså vi oplever også, at folk har udfordringer i forhold til arbejdsmarkedstilknytning og i forhold til simpelthen at have et netværk. Gennemsnitslevealderen i Gellerup er 10 år lavere end for resten af Danmark. Vi vil gerne tilbyde nogle åbne fællesskaber, som kan have forskellige karakterer. Nogle har mere karakter af trosfællesskab, og nogle har mere karakter af livsfællesskab, hvor vi følger hinanden i livet. Så vil vi gerne være engageret i verden, både den nære verden, som er lige her rundt om os, med alle de forskellige, vi fortæller lidt mere om, hvem vi samarbejder med i lokalområdet, men vi elsker at have legekammerater. Hvis man kan lave et arrangement sammen med nogle andre, hvorfor så gør det alene? Det er bedre at gøre det sammen med nogle andre, og så bliver vi måske flere, og fællesskabet bliver større. Så vi vil gerne være kirke ud af huset og sammen med alle mulige andre her i Gellerup. Og så kigger vi også ud i den lidt større verden. Men der er det også vigtigt, at når vi har et nødhjælpsprojekt, at så lige nu har vi valgt, og i de sidste mange år har vi haft et nødhjælpsprojekt i Libanon, Kanefani børnehaverne. Og det er ikke tilfældigt, fordi vi har en kæmpe stor befolkning i Gellerup, der kommer fra palæstinensisk befolkning, der faktisk har gået i de børnehaver nede i Libanon. Så det, at der ligesom er en sammenhæng mellem, når vi kigger ud i verden, og når vi kigger herhjem, det synes vi, der har en stor værdi. Lige et kig ind i vores kirkerum. Vi havde egentlig talt, at vi kunne også sende op fra kirkerummet nu her, for at invitere jer ind i kirkerummet, men der er altså nogen, der har hverdagsmeditation deroppe. Så vi får bare lige det her kig ind i rummet. Vi lavede rummet om for også en 10 år siden, fordi vi taler så meget om fællesskab, både teologisk. Gud ønsker fællesskab med os mennesker, og det er jo simpelthen en enkel måde at udtrykke, hvorfor Gud blev menneske på. Og vi vil også gerne være fælles med hinanden og invitere til fællesskab. Og vi talte meget om fællesskab, og så tænkte vi, hvordan kan vi udtrykke det, når vi går til gudstjeneste sammen. Og derfor lavede vi den her opstilling, hvor stolene står i en ellipseform, og ellipsen har to brændpunkter, og de to sakramenter, dåb og nadver.
står i livsens brandpunkter, så vi samles om det, der er allervigtigst i vores tilværelse. Ja, og når vi snakker om, hvad det er, der optager os som kirke her i Gellerup, så er det egentlig to livsvigtige opgaver. Den ene opgave handler om det at bygge menighed indadtil, det vil Niels sige lidt mere om lidt. Og så handler det også om at være en god nabo udadtil. Og det vil jeg sige en hel masse om bagefter. Men Niels, prøv lige at sige lidt om det der med menigheden indadtil til en start. Jamen, vi snakker meget om menighedssyn og det at bygge menighed, og vores oplevelse er faktisk, at det... Altså meget af vores arbejde og det vi gør og er her i lokalområdet, det egentlig udspringer af kirkerummet og af gudstjenesten søndag formiddag, og det vi er menighed. Der er rigtig mange af dem, som er engageret i forskellige, alverdens forskellige aktiviteter, og også det udadrettede, at de faktisk sidder på kirkebænken søndag formiddag. Så det, at gudstjeneste er livskilden, og vi er kirke sammen, det betyder rigtig meget for os. Vi vil gerne være en netværkskirke, hvor, som ikke er særlig hierarkisk opbygget, men hvor man i princippet kan komme ind fra gaden og sige, jeg har en drøm om vi ikke kunne gøre sådan og sådan, og at vi så er nogen, der er ansatte, og menighedsrådet, der står og siger, jamen, hvordan kunne vi hjælpe dig med og virkelig gøre den drøm. Kirken, det er vores allesammens. Vi er kirke sammen. Kirke er noget, vi er sammen, og kirke er noget, vi gør sammen. For eksempel har vi gudstjenestegrupper, hvor en gruppe på skift mødes tirsdag aften sammen med præsten, der har gudstjenesten næste søndag, og hvor vi tilrettelægger gudstjenesten sammen. Vi taler om de læsninger, der skal læses på søndag. Hvad siger de ind i vores liv? Og vi... snakker om, hvad vi skal synge, og vi fordeler de praktiske opgaver i gudstjenesten. Og den måde vil vi gerne tænke hele vejen rundt, at kirken, det er altså ikke præstens, eller de ansattes, eller menighedsrådets. Det er vores allesammens, og vi har allesammen ansvar. Når vi så kigger rundt på stolene, og på dem, som er frivillige, og deltager i alverdens forskellige aktiviteter, hvem er de så? Og det er egentlig svært, ja, vi skriver, hvem er menigheden, eller hvem er vi? Og vi er jo mangfoldige. Der er ældre og gamle danskere, og det er primært sådan nogle, sådan gode gedigende arbejdere, murer og tømrere og håndværkere, rengøringskoner fra, der har været rengøringskoner på skolerne eller vaskekoner og gamle arbejdere. Vi har en del internationale på vores mailingslister. Når vi inviterer til international café og international aften, så har vi over 100, som vi melder ud til. Mm. Vi har nogle børnefamilier med ret små børn. Vi har en del studerende. Der bor rigtig mange studerende i Gellerup, og nu har vi lige fået et nyt kollegium med 400 nye kollegiepladser. Så er der en del, der kører hertil, fordi de på en eller anden måde har en særlig tilknytning til Gellerup. Måske har de boet her. Det kan godt være, at de boede her dengang, de studerede, og så flyttede de herfra, fordi de skulle have et parcelhus. Men de kører stadigvæk hertil, og kan ikke rigtig slippe det. Det kan også være folk, som har arbejdet her, og haft et langt arbejdsliv, men nu er de på efterløn, og de kører stadigvæk hertil, og er frivillige. Der er nogen, der er spirituelt interesserede, der er nogen, der er mere handlingsorienterede, der er nogen, der er interesserede i at tale om tro, og er dialoginteresserede. Vi har en del mennesker med udviklingshæmning, både fordi vi har en specialskole tilknyttet med konfirmander og minikonfirmander, og også fordi vi har et bosted i sognet. Der er en masse, der er musikglade. Vi har et stort musikliv, som vores kirkemusiker står for. Han inviterer ind i kirken, og han går også ud i området og laver musik med alle mulige. Og så er der nogen, som vi synes bare, der er svære at definere. Så, altså, vi er jo nogen, der bare tror på Gud. Og, det er også okay. Og det er også okay. Et lille billede fra, bare lige sådan, at I ser, at kirken også kan være fyldt en gang imellem. Nu var stolene jo tomme lige før. Det her, det er julegudstjenesten for Stenshavsskolen, vores specialskole. Ja, og nu spurgte
Du spurgte, Niels, hvem er menigheden? Hvis nu vi skal prøve at svare på det, på det tilsvarende spørgsmål, hvem er naboerne? Ja, ud over de 72 forskellige nationaliteter, som Niels pegede på tidligere, altså alle de beboere, som er herude, så er det også moskéer, det bibliotek, det lokalcenter, politi, de boligsociale lokale foreninger, værested, KFM, social arbejde, forretningsliv og lokale ildsjæle, børnehaver, klubber og institutioner, og som noget af det nye gælder på højskoler og gælder forsamlingshus og Grundtvig Akademiet i Aarhus. Og de her, som vi nu nævner i flæng, det er egentlig også folk, som vi for en stor del vedkommende har samarbejdet med på den ene eller den anden måde, som vi altså er i berøring med hen over året. Det er vi blandt andet 4 gange om året til samvirkemøder her i vores lokale område, og det er egentlig, der er faktisk et møde lige når vi er færdige med det her i dag. Og det er jo ikke os, der står for det. Nej, men vi er bare med. Vi er en del af Gellerup. Ja, og vi tænker også, det er rigtig væsentligt, at vi er der, fordi det er også et sted, vi knytter kontakter i lokalområdet. Og faktisk plejer vores organister at møde op der og spille en fællessang til en start. Så altså, han er også ret aktiv med at placere sig, kan man sige, ind i de steder, hvor det er relevant i vores lokalområde. Men hvad betyder det så, når vi nu har vi beskrevet, hvem menigheden er, hvem lokalområdet er? Hvad er det, vi gør sammen? Jamen altså, vi har listet en masse forskellige aktiviteter op, og vi skal ikke læse dem alle sammen op, men altså vi prøver sådan at lave de her delmængder, eller at der er en mængde, der handler om at bygge kirke og menighed indad til, og det er rigtig vigtigt for os. Altså hvis der ikke var en menighed, så havde vi måske ikke så meget at stå på her. Og så er det rigtig vigtigt for os, som sagt, også at være en god nabo udad til, og så er der ligesom en delmængde, der sådan falder altså som både handler om at være menighed, og også som rækker ud i området og handler om at være en god nabo. Ja. Så i det, der handler om at bygge menighed indad til, altså, der er det sådan helt traditionelle kirkelige aktiviteter, som også har en del med fællesskab at gøre i løbet af ugen. Jeg sad og prøvede så lige løsligt at tale det op, inden vi gik i gang her med, fordi det, som de har ude i højre side, altså det her med at være en god nabo udadtil, i virkeligheden baserer de initiativer sig på med medvirken fra folk fra menigheden, og der er i virkeligheden 30-40 stykker af dem fra menigheden, som er involveret i at realisere de her ting, som rækker ud i sognet. Og det virker jo indad også, kan man sige, at det jo også er med til at bygge menighed indad til. Men at vi vil ikke være i stand til at gøre de ting ud i vores område, hvis ikke det ligesom havde rod i menigheden her. Og for eksempel så kom der for et par år siden nogen og sagde til dig, kunne vi ikke lave en international café hver onsdag op på Fredspladsen? Og det har jo simpelthen gjort. Altså, det var på eget initiativ nogen. Det var en 3 stykker, der havde fået idéen sammen. Mm. Det udsprang jo, det var jo i virkeligheden en længere snak efter, at vi for alvor begyndte at se en masse syrer, som kom ind i Danmark efter konflikten der. De blev bare ikke bosat i Gellerup. Men folk havde alligevel behov, hvad er det, vi kan gøre? Og så blev det altså det, som vi insisterede på at gå i luften med, og det gør vi så. Ja. Ja. Det her, som I ser her, det er måske virkelig, at der er kommet en plakat op for et af vores seneste arrangementer, Spille Legedag, som har været ude på vores fredsplads her ude foran, som I har set indledningsvis ude foran kirken. Det er måske i virkeligheden noget af vores, et eksempel på et af vores flagskibe, altså at vi hen over året laver en række initiativer udenfor, som kan være markedsdag, Spille Legedag, hyggedag, efterårs, lysfest om vinteren. Madskole. Og som sker i et samarbejde mellem folk omkring, primært omkring folk, altså det er bibliotek, det er livsværkstederne, det kan være lokalcenter nogle gange, klubber eller andre i vores område. Og så som også baserer sig på, altså er udført blandt andet af nogen fra menigheden her i kirken. Man jo rækker ud til lokalområdet, og folk kommer og deltager for... Det er den karakter, det har nu. For ganske få år siden, der lavede vi en del sammen med også foreninger her i vores område, hvor vi i virkeligheden fandt ud af, at der var en pointe i det, at vi havde nødhjælp som et fælles fokus. Det kunne være, at vi siger, i år, der prøver vi at samle penge til møbler til et skolehjem i Somalia for forældreløse børn, for eksempel. Jamen, det var jo en enormt stærk motivationsfaktor, også for kirken. Vi vil gerne være med i sådan noget.
somalierne i området vil super gerne være med til noget, som de kan se, det er et reelt behov i deres hjemland. Vi fandt ud af, det der med at have ligesom et fælles, noget fælles, vi er optaget af, det kan vi mødes om på tværs af religioner og etniske skel og alt muligt. Og i virkeligheden så er det noget fedt i at give af sit overskud. Så det har vi egentlig, men det er ikke helt så meget nødhjælp, der er det fælles fokus nu. Nu er det egentlig meget fællesskabet, men altså, det kommer igen. Det her, det er et eksempel på International Café i coronatiden. Det er også noget, vi blandt nu for tiden gør sammen med livsværkstederne, fordi vi er rykket uden for vores egne mure på grund af coronarestriktioner. Men typisk så vil vi have en 30-40 gæster en onsdag efter, og det er hver onsdag efter, når vi kører det her. Så lige nu her, der har vi et andet eksempel på noget. Ja, det var en grundlovsdag, som vi holder sammen med alle mulige forskellige aktører her i området. Og det her år, der var grundlovsdag tilfældigvis også kirkens 40 fødselsdag, så vi slog det sammen til en stor, meget mangefarvet fest på Fredspladsen. Og det er det her, vi elsker. Det er, det er fest på Fredspladsen og mange mennesker, der samles på kryds og tværs. Og i det hele taget, så benytter vi enhver lejlighed til at holde en fest, fordi fest er jo fællesskab. Så også indadtil i kirken, altså vi prøver at fejre alle de jubilæer, når nogen i medarbejderflokken har et lille bitte jubilæum, så holder vi en fest. Det er jo ikke noget med, at den person skal glorificeres på nogen måde, men det er simpelthen for at styrke relationerne i kirkefamilien. Ja, jeg vil sige noget mere om vores dialogarbejde. I dialogarbejdet, der rækker vi ud. Ja. Jeg tænker på, vi snakkede også om Fredens Hus som det næste. Det skal vi også have med, og klokken den er ved at være halv, så tænk lige over, sådan, hvordan I vil tilrettelægge de sidste par minutter. Yep. Og så kan det være noget af de... Ja, jeg tror, jeg springer... Det kan I spørge ind til, hvis I vil vide noget om vores dialog og missionssyn. Hvordan, altså det er jo mødet med hele den omverden, som ikke er vores menighed, men som tror på alt muligt andet. De næste skridt, det er fredspladsprojektet. Vi definerede, og fredspladsprojektet udsprang af, at kommunen jo egentlig havde planer om at rive de andre bygninger op på fredspladsen ned, og bygge noget mere storcenter hen foran kirkens hovedindgang. Og det synes vi var en skræmmende vision. Vi frygtede at blive lukket inde, og vi ville miste vores legekammerater rundt om på pladsen. Så vi besluttede at gå aktivt, proaktivt ind i den her forandringsproces i Gellerup, og definerede tre værdier, som er værdier, vi ser. Sådan møder folk os, og sådan ser folk os. Vi vil gerne være et mødested, og et samtalested, og et fristed. Og ud fra det, i samarbejde med Aarhus Kommune, ja, her er fredspladsen igen, og det er de bygninger der rundt om, vi snakker om. Sammen med Aarhus Kommune og nogle andre aktører, så definerede vi fire delprojekter, som vi arbejder på. Vi er ved at etablere en højskole, Gellerup Højskole, som bliver en grundtvigsk højskole. Det skal ikke være en kirkelig højskole, fordi vi vil gerne have en bredde. Det skal heller ikke være en højskole for de religiøse nørder, men vi vil gerne, at der kan tales om religion og livssyn, at forskellig religiøsitet er en plus ting, at vi kan være undersøgende og nysgerrige omkring, hvad hinanden tror. Altså jeg møder mange unge muslimer, som føler sig stigmatiseret, fordi de tror på noget, eller fordi de er muslimer. Når jeg siger, at religion kan være noget positivt ind i et menneskes liv. Det kan give os redskaber til at navigere i tilværelsen, og det er noget, som vi kan være nysgerrige på, så er det ved at falde ned af stolen, fordi jeg har aldrig hørt fra en danskers mund, at religion kan være noget positivt. Så vi vil gerne etablere en højskole, hvor samtalen kan være bred og høj og vid. Ja, så vil vi gerne etablere et Fredens Hus, som... vi ser for os som et kraftcenter for dialog og diapraksis og diakoni. Så det, at vi taler sammen, og det, at vi handler sammen. Begge, både højskolen og Fredens Hus, tænker vi er selvejende institutioner. Fredens Hus vil vi gerne etablere i samarbejde med en af vores gode samarbejdspartnere, som hedder Fredens Moské. Vi synes, det kunne være stærkt, hvis kirker og moské kunne gå hånd i hånd og etablere det hus sammen.
Og det taler vi med Fredens Moské om, og er ved at tage sådan de første spadestik til sådan lidt mere. Vi leger med hinanden i forvejen og laver arrangementer sammen. Vi har små trosamtalegrupper, og vi har lige nu et skoleregionsdialogisk projekt på to skoler her. Så vi har en del berøringspunkter. Vi vil gerne gøre det lidt mere systematisk og arbejde mere systematisk frem mod etableringen af Fredens Hus. Så vil vi gerne åbne kirkens facade ud mod Fredspladsen i et inviterende café-miljø, hvor man kan møde et venligt ansigt og komme ind og få rådgivning, måske sjælesorg, hvis man har lyst til at snakke med en præst eller en anden. Der er mange, der yder sjælesorg i det her hus. Det er både, der foregår sjælesorg også på dit kontor og kirkekontoret. På kirkekontoret og andre steder. Og vi vil også gerne aktivere kirkerummet, at det er muligt at komme ind og benytte sig af kirkerummet som et åndeligt rum, en åndelig oase i hverdagen. Endelig vil vi gerne have en forskningstilknytning. Vi har samarbejdet med VIA, som er de mellemlange videregående uddannelser i Aarhus. Lige nu er det mest pædagoguddannelserne, som vi arbejder sammen med, og så har vi samarbejdet med Aarhus Universitet. Vi vil gerne have følgeforskning både på den forandringsproces, som vi er med til at skabe her i området med højskoler, med Fredens Hus. Og vi vil særlig gerne også have en følgeforskning på Fredens Hus og de dialogaktiviteter, de her praksisaktiviteter, som skal foregå i det regi, sådan at vi bliver klogere på, hvad det er, vi gør, og at forskningen kan være med til at kvalificere, hvad det er, vi gør, at forskningen kan være med til at trække best practices ind fra det store udland. Og et eksempel er, at på det her skoledialogprojekt, der er VIA tilknyttet med følgeforskning for at gøre undervisningen af børnene endnu bedre. Ja, så det er det, vi ser ind i fremtiden. Nogle store projekter, som vi håber, der får ben at gå på. Og Gellerup Højskole har allerede, det er den, vi er længst fremme med. Og lige nu er der en gruppe af unge, der er i gang med at lave Gellerup Forsamlingshus, som forløber for højskolen, fordi vi vil gerne lave højskoleaktiviteter i området allerede nu, inden der ligger en højskole om, det ved vi ikke, 3-4 år måske. Vi er gode til at drømme. Ja. Yep. Ja. Det var sådan set det. Mm. Skal vi gå ud? Tusind tak. Vil du vise den? Hvis du kan, så vi kan komme til at se jer igen. Ja. Åsyn, yes. Yep. Perfekt. Er der nogen af jer, der er jer andre, som har lyst til at stille spørgsmål til Niels og Bit, så er I velkomne. Jeg skal prøve at holde øje med nogenlunde. Jeg tænker, det er nu, vi skal have gang i samtalen. Ellers så kan jeg... Ja, Birgitte, jeg kan se, du har en hånd. Ja. Går du ikke bare i gang? Har jeg fået unmuted mig selv nu? Det tror jeg. Kan I høre mig? Ja. Det er godt. Tusind tak for et super spændende oplæg. Og jeg tænkte på det her, I fortæller med, at sådan en positiv tilgang til religion kan virke som en døråbner til nogle af de andre mennesker, der bor i området. Oplever I også, det gør noget indad til i menigheden? Altså det her med at fokusere på en styrkelse af troen og have det her. Have det her fokus. Og jeg spørger, fordi vi til nogle af de andre møder har snakket om det her med, hvorvidt man går den vej, der handler om mission og forkyndelse, eller man går den vej, der handler om at være et kulturcenter. Ja. Så jeg var bare nysgerrig på, hvad jeg hører jeres reaktioner på det, og også om I oplever, at det gør noget indad til at have det her ekstra fokus på det religiøse. Vi oplever, altså, at det, vi kan mødes om og diskutere nogle vigtige spørgsmål for os som mennesker. Mm. Og der kan jo også være en åbenhed blandt menigheden i at deltage i de dialogarrangementer, der bliver lavet, som handler om vores fælles menneskelige udfordringer. Ja, altså vores udgangspunkt er jo bare, at vi er kristne. Altså, det er jo, og at vi vil gerne fortælle om, hvad vi tror på. Og for os, der er mission, det, altså dialog er vores måde at være i mission på, at når vi
er i dialogen, så forpligter vi os selvfølgelig på at være nysgerrige over for hinanden, og også at vi har muligheden for at sige, hvad giver vores liv indhold og mening og glæde. Og så sker der jo også det forunderlige, som føles meget anerkendende, når nogen er nysgerrig på min tro. Og for eksempel jeg er med i en af vores trosdialoggrupper, og sidste gang så kom der en af de unge muslimer og sagde, altså jeg har hørt noget, og det skal jeg spørge om i dag, og det lyder helt vildt mærkeligt. Jeg har aldrig hørt det før. Men jeg var med i en samtale med en anden præst, og hun sagde, at langfredag, når Jesus dør på korset, så er det Gud, der dør. Altså er det bare noget, hun selv har fundet på, eller er det virkelig sådan, I tror? Og han var så nysgerrig, og han synes, det var så vildt, og han sagde, hvis det er Gud, der dør, og I tror på, at han er skaberen og opretholderen af universet, så må universet jo kollapse i det øjeblik, at han dør på korset. Og så havde vi simpelthen en samtale i en time om korsets mysterium. Og han prøvede, og han stillede spørgsmål igen og igen og igen, og han ville så gerne forstå det. Og det er jo i virkeligheden altså en kæmpe anerkendelse af vores tro, og af vores ret til at tro, som vi gør, at der sidder et andet menneske over for mig, som bare prøver på alle mulige måder at forstå, hvad det er, jeg tror på. Og det forpligter jo den anden vej, at så må vi også spørge nysgerrigt interesseret den anden vej, og prøve med alle midler at forstå, hvad er det? Hvordan ser verden ud med deres øjne, og hvad er det, de tror? Hvad er det, de tænker? Tusind tak. Ja, super. Tusind tak. Ja, og jeg kan se, at Mette og Maja fra Tingbjerg, de har også en hånd op, så vil I ikke stille jeres spørgsmål eller komme med jeres kommentar? Jamen, det var faktisk lidt i forlængelse af det her med missionen, og nu synes jeg næsten, det er blevet helt svaret, så jeg leder nu efter et følgespørgsmål, men ja, har der så været, har der været undren fra omverdenen, enten den kristne, folkekirkelige eller fra de andre religioner omkring, at I ikke, at man skulle missionere på en anden måde? Giver det mening? Altså, jeg tror egentlig, at religion er så tydelig her i Gellerup-området, og de oplever det også i skolerne. Altså det, for 10 år siden, eller for 13 år siden, da jeg blev præst herude, der tror jeg, at altså det, jeg oplevede en vis skepsis, især fra de offentlige institutioner, hvad vores intention i grunden var som kirke, når vi nærmede os de offentlige institutioner. Og jeg tænkte, når jeg havde godt hørt, at vi måske ikke var så velkomne på skolerne, og jeg tænkte, ny, ung, frisk præst, lækkert hår dengang, jeg åbner da alle dørene. Og det gjorde jeg ikke. Altså, jeg tog ned på skolen, en af skolerne her, og de sagde, nej tak, det der med tro og religion, det klarer vi selv. Så ringede de nogle år efter, at de faktisk ikke klarede det selv, og de sagde, vi har en fornemmelse af, at I er meget i kontakt med muslimer og med nogle af moskéerne her. Kan I ikke komme og hjælpe os? Og de havde brug for en guidning til simpelthen sådan den helt praktiske hverdag. Hvad er det, der sker, når vi op til jul gerne vil lave juledekorationer i SFO'en, og pludselig så er der en pige med tørklæde, der råber haram. Hvad er det, der sker? For vi lægger jo ikke noget religiøst i det. Og så kunne vi jo godt med den viden, vi har, formidle en forståelse af, jamen måske kommer I uviden, uden at ville det og uden at vide det, til at sende nogle signaler, som der er nogen, der tolker religiøst. Men det kan man jo måske få en snak om. Det var en af grundene til, at vi fandt på det her skoledialogprojekt, fordi vi oplever, at det er så vigtigt, at simpelthen i den helt almindelige praktiske hverdag, at vi får snakket om, hvornår er det, vi bliver provokeret af hinanden, hvornår er det, vi oplever fordomme, hvornår er det, altså, ja, hvor er det, vi går fejl af hinanden, hvordan håndterer vi, at Jens har leverpostej med på madpakken, og Mohammed har falafel med på madpakken, men de skal jo sidde ved siden af hinanden og spise. Men vi kan jo også godt opleve i vores egen menighed, folk som kommer og spørger om, hvorfor er det, I gør så meget med muslimer i området osv. Og der er, må vi jo til stadighed blive ved med at sige, jamen vi tror simpelthen på, at det at snakke sammen, det er den eneste vej frem. Hvad er alternativet? Der er ikke noget alternativ. Og det føler vi egentlig langt hen ad vejen møder accept og,
medspillende og anerkendelse. Men der kommer bestemt også kritiske spørgsmål til det. Der er gamle danskere, som har en tabshistorie omkring Gellerup, fordi at de flyttede hertil først, og næsten har en oplevelse af, at Gellerup er blevet erobret bid for bid. Og er der nu også nogen, der er ved at erobre vores kirke, fordi de bruger så meget tid på at snakke med muslimer? Og som egentlig synes, at vi burde være garant for danskhed. Det er vi ikke. Det er vi også, fordi, ja, det vil jeg sige, det er vi også. Fordi vi står jo også i en kæmpe formidlingsrolle i forhold til både muslimer, men også sådan set kristne, der kommer hertil fra den store del af verden. Hvor der for eksempel var en begravelsesfamilie, der udtrykte over for mig, at jeg spurgte, deres gamle mor var død, og jeg spurgte dem, er der nu nogen traditioner fra jeres hjemland, eller fra jeres tro i den ortodokse kirke, som vi skal medinddrage i den her begravelseshandling, og hvor de kigger på mig, så siger de, jamen, det var jo vores mor, der vidste alt det der med tro og religion og traditioner, så vi har ikke bare mistet vores højt elskede mor, vi har også mistet vores tradition, og nu må du give os jeres tradition. Så vi står i en kæmpe formidlingsopgave jo. Og der er også muslimer, der kommer herned, når vi inviterer til halal julefrokost på kristne og muslimer sammen, som simpelthen kommer, fordi vi har skrevet det i kirkebladet på arabisk, og tænker, nu bor vi i Danmark. Vi har også juletræ, vi giver også vores børn julegaver. Vi er stadigvæk muslimer, men vi vil gerne være en del af det her samfund. Og så kommer de og nysgerrige. Ja, eller har meldt sig til vores juleaften, som vi holder her i kirken, ja, for en 30-40 stykker, fordi de vil gerne opleve en dansk jul. Ja. Ja. Men jeg tænker jo også, her bliver det også væsentligt det her med, at der er to livsvigtige opgaver i den her kirke. Det er at bygge menighed indadtil, og det er at være en god nabo udadtil. Ja. Altså, så de ting må aldrig udkonkurrere hinanden, som jeg tænker det. Nej. De er afhængige af hinanden. Og vi taler meget om det lige nu her, hvor vi jo faktisk bruger rigtig, rigtig mange ressourcer og tid på de her store, konstruktive projekter, som vi har i støbeskeen. Men vores menighed skal simpelthen ikke føle, at de bliver stedmoderligt behandlet, og at der ikke er tid til at være kirke. For det er simpelthen der, det udspringer af. Ja. Jeg kan se, at Morten han har også en hånd oppe. Morten, vil du ikke stille dit spørgsmål, eller komme med din kommentar? Jo. Jeg sidder og føler det som, at det er næsten samme historie, som jeg kan fortælle i Højglade Saxe. Men der hvor det tipper virkelig i forskel, det er, at jeg kan mærke, at I har et væld af frivillige. Og dem havde vi tilbage før århundredeskiftet, men har mistet dem, siden de flyttet herfra, fordi de unge skulle ud i et parcelhus, eller de gamle er døde. Er det der, at I er en universitetsby, der redder jer alle de mange frivillige, at I bliver ved med at kunne være så velfunderet? Fordi vores universitet er flyttet ud på Amager, så det er jo ikke ligefrem hos os, de bor. Det er helt klart en styrke, at der hele tiden kommer unge studerende hertil, nye unge studerende. Og det er helt klart en udfordring at få dem mere ombord hvert eneste år, når de lander, og den nød har vi ikke helt knækket, men altså generelt så vil jeg sige, at i Aarhus er vi privilegeret med frivillige, og når det handler om sociale arrangementer eller det at hjælpe nogen, som altså det kommer til at lyde sådan lidt skævt i min mund, det der med, at vi er nogen, som har det bedre og som skal hjælpe nogen andre, fordi det er egentlig ikke det, vi gerne vil. Vi vil gerne bare være kirke sammen, men vi kan se, at de unge tænder simpelthen på, at jeg har et overskud i mit liv, og jeg vil gerne hjælpe nogle børn eller nogle unge, som måske har en social sårbarhed i deres liv. Og sådan den slags er det forholdsvis nemt at rekruttere frivilligt til. Men vi har jo en kolossal opgave også ude i vores område, fordi vi har nye karrierer, der simpelthen bliver bygget i de her år. Mm. Og de skal jo også finde ud af, at Gellerup Kirke er et fedt sted. Og er vi gode nok til at få sagt det, og få vist det, og få indhentet dem her? Altså, sådan, så vi ikke oplever det, I har oplevet. Men Morten, altså, vi kender jo også godt bevægelsen, fordi jeg tror, at da vi først kommer til, så sagde vi, at vi havde nok 100 frivillige, og nu har vi måske 60 frivillige. Så der er måske nok en bevægelse. Men det passer ikke sig selv. Nej, det passer ikke sig selv, og man er heller ikke
men heller ikke frivilligt så lang tid længere, som man var engang. Mm. Tak. Sebastian Olesen, du har også en hånd. Værsgo. Tak, der er lyd igennem. Jeg synes, det lyder rigtig spændende med de her indsamlingsprojekter, I har lavet. Den her børnehave i Libanon og de her forældreløse i Somalia. Jeg bor i Vollsmose og sidder og tænker, hvordan kunne vi måske lave sådan noget? Jeg synes, det lyder rigtig spændende. Hvordan fik I samlet de her mennesker, og hvad er det, I samlede om for at lave de her indsamlinger? Har I gjort nogle forskellige ting? Hvilke organisationer har I brugt, når I har sendt penge til Libanon og Somalia? Altså jeg kan godt sige, hvordan det startede. Det allerførste, det kaldte vi virkelig Gellerup for Libanon projekt. Vi havde været på studietur med en gruppe fra Gellerup Kirke til Kanafani Børnehaven, fordi vi nu har støttet det i en årrække. På vejen hjem sad vi og snakkede i flyveren om, det var egentlig åndssvagt, vi samlede ind i Gellerup Kirke til palæstinensiske børnehaver. Nu når Gellerup fyldt med palæstinenser, kunne vi ikke gøre det sammen? Og du vil sige noget, Niels? Ja, fordi det startede før det. Fordi da det rygtedes, at I skulle til Libanon, så kommer der en herboende palæstinenser og siger, jeg skal hjælpe jer med at lave det program, og min far, han bor i Libanon, han skal være jeres buschauffør. Ja. Og vi vil med. Og så var der jo faktisk en blandet gruppe fra kirken og nogle muslimske palæstinenser. Ja, der var en lille familie der med. Men da vi kommer hjem, går jeg faktisk over til den samme mand og siger til ham, hvad kan vi gøre? Kan vi ikke gøre noget sammen? Og så lavede vi et møde, hvor der var folk fra kirken, og han havde nogle palæstinenser med, og så fandt hvordan kan vi lave penge? Hvad vil vi støtte? Allerede der startede uenigheden, eller enigheden, eller hvad skal man sige, udviklingen, fordi han siger til mig, bit, kan vi to ikke bare bestemme? Og siger, det går ikke, folk i kirken bliver sure, de vil med til at bestemme. Okay, jamen så måtte vi holde nogle møder, måske lidt færre, end vi havde tænkt os. Så måtte vi se, hvad skal pengene gå til? Jamen, Gellerup Kirke kunne rigtig godt lide sådan store forkromede organisationer, Folkekirkens Nødhjælp og sådan noget. Palæstinenserne var lidt mere skeptiske. Det skal helst være nogen, vi kender. Nogen, man måske er i familie med, eller lidt andet, så man ved, det går ordentligt til. Og som, okay, vi må splitte vores indsamlingsformål i to, så alle kan føle sig trygge. Og på den måde måtte vi udvikle på projektet hele tiden. Så jeg tænkte, det var en indgang. Og så fandt vi ud af, at det der med at gå sammen med en gruppering, kom somalierne ombord, da vi så lavede noget, som rettede sig mod Somalia. Så var der en tyrkisk kvinde, der sagde, skal vi ikke støtte noget i Aarhus? Jamen, så blev det en lejr for grønlandske kvinder i Aarhus. Altså det der med at finde det fælles engagement. Så jeg tænker, I har et kæmpestort butikscenter lige udenfor. Gå over og leg en af de butikker derovre og inviteret nogle foreninger. få det med i det her fælles engagement. Ja. Men hvad er den fælles sag, som I er samlet om, når det er, altså hvilken aktivitet har I, som giver opmærksomhed, og som altså også det fællesskab, som I har i Danmark, når I laver de her indsamlinger? Altså I er jo helt konkret, det er dig, der har stødet for at arrangere nogle markedsdage, og den første markedsdag, som hed Gellerup på Libanon, samlede I 32.000 ind, tror jeg. Så det har været sådan en markedsdag, som var en flagskibsdag, og så blev alt krudtet kørt af der. Og så har, altså, i et samarbejde mellem mange forskellige interessenter i Gellerup og enkelte personer, og arabiske gamle damer stod og bagte arabiske småkager hjemme i deres køkken, og kirkens gamle damer stod og bagte danske småkager. Og så stod de jo i den samme bod og solgte de der småkager, og fik en pingpong, og fik nedbrudt nogle fordomme, og fik nogle relationer, og altså, jeg tænker, det har også været en forløber for, blandt andet når vi holder, ja nu kalder vi det internationalt café, men det er jo faktisk også vores gamle danskere, en del af dem, der, det er en meget roligt mangfoldig flok, der kommer onsdag eftermiddag. Jo, det har udviklet sig altså undervejs til både at omfatte, kan man sige, samarbejde med lokale foreninger, men jo også lokale institutioner, så som biblioteker og så videre. Fordi noget bliver nemmere af, at det er folk, som får løn for at være med til at arrangere det, ikke også? Altså det kræver lidt mere benarbejde, når du er ude og samarbejde med lokale foreninger, men det er uvurderlig værdi. Ja. Ja. Anne-Katrine, du havde et spørgsmål også. Ja, jeg vil bare spørge, om I ser jer selv som en del af et større fortale
arbejde. Altså ikke måske direkte, men det, om det måske er nødvendigt, at det bliver det. Altså, I nævnte jo, at det er heldigvis ikke hoveddelen, men der er alligevel en del af de gamle danskere, som lidt mener, at folkekirken stadig bør værne om det her danskhed. Og det er jo også bare sådan lidt stemning er i samfundet i dag, at danskhed bliver der holdt meget skarp hen, eller det bliver defineret af mange forskellige, men ofte ikke af de steder som jer, som har mangfoldige danskere inde i sin fællesskab. Og så ser I også jeres opgave udad til i Danmark som en slags fortalearbejde, at det her det godt kan fungere, og at kirken måske er stedet, som kan få det her til. Og det er jo et diakonalt arbejde, og dermed så er det hjertet af den kirkelige virksomhed. Fordi diakoni, det er at tage de opgaver på sig, som det aktuelle omgivende samfund kalder på lige her nu i dag. Og når jeg møder unge med anden etnisk baggrund, som føler sig marginaliseret i det danske samfund, når jeg møder unge, som føler sig mistænkeliggjort og ramt af den der lille hverdagsracisme, eller måske strukturel racisme, unge, som bøvler med identitet, kan jeg tillade mig at kalde mig dansker, selvom at jeg er født og opvokset i tredje generation nu i Danmark. Altså, vi skal jo det her samfund til at fungere sammen, med nysgerrige, gode, trygge, tillidsfulde relationer på kryds og tværs. Vores børn går jo i skole sammen, og i institutioner og børnehave sammen. Der er ikke nogen anden vej, end at vi skal bygge det her samfund sammen. Og det, at religion, altså som troende, som folkekirke, og nogen, som tror på noget, så vi står jo benhårdt på alle vores frihedsrettigheder, og en af dem, som ligger os allernærmest, det er jo retten til, altså religionsfrihed, og retten til at tro på noget, eller retten til ikke at tro på noget, eller selv at definere, hvad det er, jeg tror på, eller at skifte religion. Og religion skal altså ikke være tabu i det her samfund. Religion er en af livets dimensioner. Vi er forskellige på så mange måder. Også når det handler om det religiøse. Og det skal vi være undersøgende og nysgerrige på. Og det er med til at berige vores liv, når vi er det. Og det er jo i virkeligheden det, vi oplever i altså sådan small scale i de der trosdialoggrupper, at hold da op, hvor er det berigende, når der er nogen, der er undersøgende på min tro, og jeg kan være undersøgende på deres tro. Det vil vi altså gerne. Ja, der er vi altså også på en mission. Vi drømmer. Og jeg vil altså holde stadig fast i, det er altså en kerne kirkelig opgave. Det er ikke et appendix, når vi har gjort vores kirkelige arbejde, når vi har forkyndt evangeliet og gjort alt det andet, at så kan vi kaste os ind i det der samfundsengagement, hvis vi har tid til det. Det er simpelthen i kernen af, hvad kristendom handler om. Det er jo en fornøjelse at høre om. Jeg kunne godt tænke mig at stille et spørgsmål, som går på, hvor udfordringerne er. Hvornår og på hvad for en måde, og med hvilke konsekvenser bliver I udfordret af dem, I mødes med, og dem, der møder jer? Hvor er udfordringerne? Det må der også være. De er det over det hele. Ja. Hvor skal vi lige begynde? Bit, du er simpelthen Måske i forhold til, altså, til naboniveauet. Altså, jeg tænker, den opdeling, I laver, så tænker jeg, der må både være nogen, der koncentrerer sig om det der indad til, og så må der være nogen, der i højere grad handler om naboskabet. Altså, der hvor der er udfordringer og ændringer for jer selv, altså, du havde indledningsvis en formulering om, at Niels, at der skulle være, at det var et mangfoldigt rum, hvor der også var plads til dig. Altså, vi er jo alle sammen besværlige, specielt og så videre. Ja. Så hvornår bliver der rykket på jer? Altså, ja. Altså, hvis jeg skal være fuldstændig personligt, så vil jeg sige, at i dialogen, så kan jeg holde til rigtig, rigtig meget mangfoldighed, og være undersøgende på alle mulige menneskers forskellige tro og forskellige gudsbilleder, og at de ikke tror, eller alt muligt, men der hvor jeg virkelig, virkelig bliver udfordret, det er, når jeg bliver udfordret indimellem, at jeg bliver udfordret på de demokratiske grund,
begreber, eller, altså demokrati og ligestilling og retten til at skifte religion. Menneskerettigheder i det hele taget. Ja, ja. Ja, lige præcis. Altså synet på kvinder, synet på bøsser og lesbiske. Men det er jo også, det er jo igen ind i et angreb på et kristent menneskesyn, hvis man kalder det angreb, men altså, at alle mennesker ikke er lige meget værd. Hvis jeg får den fornemmelse, så bliver jeg edderbank med tosser. Hvad gør du ved det? Jamen altså, igen, der er jo ikke nogen anden vej end at snakke sammen, og jeg har da været udsat for, at vi er blevet tosset på hinanden, også i religionsdialogen. Og så må vi bare genbekræfte, at vi vil være sammen. Vi vil være sammen, også når det er svært. Og vi holder fast ved hinanden. Jeg har været udsat for, hvor vi blev så vrede på hinanden, men vi gik derfra og gav hinanden en krammer, inden vi gik og sagde, vi er vrede på hinanden, men vi vil holde fast i samtalen, og vi vil holde fast i relationen. Og vi er uenige om det her. Og igen, altså, jamen, der er ikke rigtig nogen anden vej end dialogen, og i en del år har vi ikke haft relation til Grimhøjmoskeen, som måske er en af de mest radikaliserede, eller konservative i hvert fald, moskéer, som jo også ligger i vores sogn. Og jeg er blevet udfordret til det igen og igen af venner, som siger, jamen, hvis du vil påvirke noget her, hvad er så alternativet til dialog? Og der er jo ikke noget alternativ. Nej. Bita, havde du et eksempel eller en kommentar til det her spørgsmål? Nej, ikke lige på stående. Men altså, jeg tænker, Bita, du står faktisk rigtig, rigtig tit i det, fordi du er den store festarrangør i kirken. Ja. Og der er tit nogen, der vil råbe rummet. Og så står du solidt midt i rummet og siger, her må alle dem være med, der er klar til at rumme de andre. Er meget, meget eksemplarisk. Vi skulle holde en iransk aften, og der skulle pynte iransk nytår, og der skulle pyntes i det iranske nytårsbord, og der hører Koranen til. Og så tænkte vi alligevel, vi bliver udfordret her, vi vil egentlig rigtig gerne, altså hvordan kan vi ligesom være her alle sammen, uden at der er nogen, der får alt for ondt i maven, så vi ender med altså at finde ud af, at vi må have en Koran og en Bibel på den her udsmykning til den her fest, fordi så vil alle føle, at de er inkluderet i det, der foregår her. Og det var faktisk også lige, der var det lige oppe i de her lidt, og det oplever vi til stadighed, og der må vi jo finde en måde, hvordan kan vi være her, eller jeg har også oplevet i samarbejdsrelationer, hvor nogen er kommet og sagt til mig, altså de der, kan du ikke sørge for, at de ikke er med, så det er bare ikke sådan, kirken fungerer. Og det kan være en etnisk gruppe, eller det kan være fraktioner, eller en familie inden for den samme etniske gruppe. Og der oplever vi faktisk, at det tænker vi også, det er en ledelsesopgave i lokalsamfundet, som vi også må tage på os, at vi kan faktisk være med til at sikre det magtfrie rum. Altså at vi bliver nødt til at definere rummet, for at skabe et rum, hvor alt kan være. Og det er sådan, altså den snak har vi omkring Fredens Hus lige nu. Bliver det et kirkens hus, hvor det er kirken, der har førerskabet, eller altså det vil have en styrke i, at vi vil kunne være med til at sikre, at her må alle være med, der er klar til at rumme de andre. Men det vil også være en mega stærk fortælling, at det er kirken og moskeen, der skaber Fredens Hus sammen. Og det er vi faktisk uafklaret på. Men den drøm vil vi jo gerne, fordi vi tænker også, det viser en vej frem i det hele taget. Ja. Og vi skal nå til, at vi kan finde ud af sådan noget med hinanden. Ja, det blev det sidste ord, fordi nu er tiden gået. Tusind tak til jer. Det var meget spændende at høre og se fra Gellerup. Og så tænker jeg, at vi er nu endnu mere parate til at mødes på tirsdag og i Tingbjerg, og som jeg startede med at sige. Så glæder jeg mig til, at vi mødes i Tingbjerg på tirsdag, og skulle der være nogen af jer, der har fået lyst til at deltage, så er I mere velkommen til at skrive til en Katrine Ebbesen og melde jer til. Det kan man godt lige nu. Ja, det var alt fra i dag. Så tusind tak. Det var dejligt. Tak, ja, tak fordi vi måtte være med. Ja.
Og jeg vil sige, at det blev optaget, og de tidligere webinarer også blev optaget, så dem, der ikke kunne være med, og hvis I, har, og hvis I gerne vil dele det med folk, så, så kommer det ud, og jeg sender det ud som optagelse, så I også kan dele det. Tak for i dag, og tak for oplægget. Ja, tak.